I har lejet et par 20 specialister hos Accounter til en kæmpe implementeringsopgave af SAP Finans. Hvordan er det gået? Jamen, det er jo faktisk gået rigtig godt. Vi har haft et rigtig godt samspil med Accounter hele vejen igennem, og de har været i stand til at levere velkvalificerede mennesker, som har haft en rigtig positiv ånd, da de er kommet, og som har haft god forstand på det, som de har skulle hjælpe os med. Så det har været en rigtig god oplevelse at have det her samarbejde sammen med Accounter i den forbindelse. Hvorfor rekrutterer I ikke selv de her medarbejdere? Jamen, opgaven, som du selv siger, med at rekruttere 22 mennesker er rigtig, rigtig stor. Når vi ender med at stå med de 22, så har vi måske herindefra haft kontakt med de 50 af dem via nogle rekrutteringsseminarer, som vi holdt. Men Accounter har jo måske haft kontakt med 150 for at finde de her 22, som vi i sidste ende skulle stå med. Og Accounter har en rigtig stor database over økonomimedarbejdere i Danmark, så derfor så synes vi, de var gode til at gå ind og supportere os med deres ekspertise på det område. Hvis du skulle fremhæve 2 ting, som er helt specielt, når I bruger Accounter, noget de er gode til, hvad er det så? Jeg synes, de har været gode til at forstå det behov, som vi havde i forbindelse med den vanskelige implementering, som du selv siger, vi stod overfor. Så jeg synes, de har haft en god forståelse af opgaven. De har været hurtige til at sætte sig ind i, hvad det var, vi havde behov for, og så har de været tæt på igennem hele det projekt, som vi har kørt, og været hurtige til at agere i det marked, hvor vi havde nogle vanskelige behov. Kan du give et konkret eksempel? Ja, det kan jeg egentlig godt. At vi havde egentlig regnet med, at vi skulle bruge 15 til at starte med, og var egentlig den bemanding, vi startede op med, da vi satte ild til vores implementering her. Og så kom vi ret hurtigt i nogle vanskeligheder, fordi der simpelthen var nogle ting, vi troede ville køre nemmere, som så gav os nogle større udfordringer. Og der var Accounter rigtig hurtigt til at stille med flere kvalificerede mennesker, som hurtigt kunne komme ind og blive en del af teamet og begynde at tage fra på de her ting. Så fleksibilitet, det er en væsentlig del af det, du har brug for? Ja, lige præcis. Det er altså fleksibilitet og en partner, som tager ansvar og som er med i hele processen igennem og som hurtigt agerer på de ting, som jeg har haft det tilbagespil i forhold til Accounter.